Godmorgen. Jeg tænkte i dag, at jeg vil filme sådan en A Day in the Life video, vlog, kald det hvad du vil, af mig, mens jeg ligesom er her, hvor i London. Ja, så man lidt kan se, hvordan min hverdag den lidt ser ud. Solen den skinner i dag. Det er en sjældenhed. Klokken den er 9 nu. Jeg skal møde om en time. Og det er faktisk det eneste fag, jeg har i dag. Så det er i dag en ret nem dag. Og ellers har jeg faktisk ikke nogen planer for resten af dagen. Jeg overvejer lidt at tage min bog med på en café og treat mig selv til en kop kaffe. Det er ikke noget, jeg har gjort nogle andre dage. Jo, treater mig selv til kaffe, men ikke at tage min bog med. Så den del er super fake. Ja. Lad os komme i skole. Så blev jeg færdig med skolen for i dag. Det var sgu meget stille og roligt, synes jeg. Vi skulle bare kode lidt videre, om vi er ved at lære om HTML og CSS. Så det er noget, jeg godt kender til i forvejen. Men jeg tænker, jeg vil tage hen og købe en kop kaffe over på min yndlingscafé, der ligger lige ved siden af skolen herovre, og læse lidt i min bog. Ja, det gør vi. Jeg er lige inde i min lokale, hvad siger man, Asian store. Jeg skulle egentlig bare have nogle nudler, men jeg blev sgu lidt grebet af stemningen, jeg må sige. Indtil videre, der har jeg fundet sådan noget soybean miso paste, MSG, og så sådan nogle ramen nudler. Jeg tænker, man kunne blande i den der miso soup. Måske lidt ulovligt, det ved jeg ikke, men vi får se. Jeg glæder mig til at prøve det her. Jeg er altid så inspireret af at være herinde. Der er så meget interessant mad. Altså sådan, what is this? Er det kimchi? Jeg ved det ikke. Og lige nu der står jo op af sådan nogle fermenterede ris. Hvad fuck? Men ja, that is the whole. She's home. Det var faktisk virkelig dejligt at få læst i en bog, sådan for sjov. Det er jeg virkelig dårlig til. Altså, det er et år siden, tror jeg, sidst jeg læste den bog. Så det er ikke noget, jeg har gjort generelt, men det har jeg gjort nu. Status er, en der hedder Jan af mine venner herovre, han har spurgt, om vi er nogen, der vil ud og gå en tur, fordi solen skinner stadigvæk. Men indtil videre er det kun mig, der kan, af dem, der har svaret. Resten, de har stadigvæk skole. Så jeg ved ikke, vi må lige se, om det bliver til noget. Med det. Nu venter jeg sådan set bare på, at Jan han kommer. Han er sgu lidt en slow en. Har ret meget gang i den i dag. Der er helt vildt mange, der er ude at løbe og cykle. Der er sådan en skatepark
oppe i baggrunden. Der er fandme dejligt vejr, I must say. Det er ikke så tit, det ser sådan her ud. Så I får London fra sin gode side i dag. Hver morgen, når jeg går ned til køkkenet, så bliver jeg altid så sådan... Altså, jeg elsker den her udsigt ud over whatever del af London, jeg kigger på lige nu. Det ved jeg ikke engang. Jeg elsker bare at kigge på det her. Sådan, det er virkelig cute. I don't know. Det er nu tid til, at jeg skal i fitness. Jeg gider virkelig ikke. Som jeg kan se, så har jeg løbet lidt. Jeg løb cirka 4,5 km, tror jeg, på 24 minutter. Så det er en pace på sådan noget. Lidt over 5. Ikke dårligt. Jeg tror lige hurtigt, jeg træner mega speedy ryg. Sådan en øvelse eller 2. Bare lige for lige, du ved, et eller andet. Og så er jeg done, fordi jeg er træt. En ting, jeg var rigtig god til at gøre den første måneds tid herovre, tror jeg, det var at skrive dagbog hver eneste dag. Og det synes jeg egentlig var virkelig rart. Ikke at der stod noget sådan vildt spændende i, men bare det at sådan fundere lidt over sin dag. Det kunne jeg virkelig godt lide. Og jeg skulle lidt komme ud af det igen. Så nu vil jeg prøve at catch lidt op i min dagbog. Det vil jeg være den tid på aftenen, hvor at jeg nok ikke er så meget mere produktiv. Så jeg tror, at jeg lige så stille vil begynde at gøre mig klar til at gå i seng. Jeg er lidt allerede gået i seng, men klokken den er lidt 11-agtig, tror jeg. Jeg kan sove længe i morgen, det er meget dejligt. Jeg skal først møde klokken 2. Men ja, tusind tak, fordi I har set med, hvis I har set med. Og hvis ikke der er nogen, der har set med, så farvel til mig selv. Men ja, jeg siger godnat herfra. I må have det mega godt. Bye!